Sådan her monterer du Climaos vandfilter. Det tager blot 1-2 minutter. Du starter med at skrue komponentet, der sidder på din vandhane, ud. Og dernæst finder du den adapter, der passer til lige præcis din vandhane. Så putter du en gummiring over. Og i kassen har vi selvfølgelig sørget for, at der er 8 forskellige adapter, for at være sikker på, at dit vandfilter kan passe på din vandhane. Så finder du det komponent, du bruger til at skrue vandfilteret på, og så skruer du. Og når dette er gjort, så tager du dit vandfilter, så skruer du det fra hinanden, og tager det komponent, der vises på videoen, og skruer det på din vandhane. Og når det er gjort, så tager du den anden del af vandfilteret, monterer det, piller klistermærket af, og efterfølgende løfter du låget til filteret, og så tager du indpakningen af filteret og putter det ned igen i vandfilteret. Efterfølgende tager du låget på, og efter det der er gjort, er du faktisk klar til at filtrere dit vand. Så du tænder for vandhanen, skruer i siden, og rent vand kommer herefter ud af vandfilteret. Og hjulet i siden sørger selvfølgelig for, at du kan skifte mellem filtreret vand og ikke filtreret vand, som det passer dig.